I denne video skal vi tage et kig på skræmmende våben, dødeligt gift og en ting, der kan udslette et land på få sekunder. Velkommen til de 6 farligste opfindelser i verden. Før vi går i gang, vil jeg lige give en advarsel, for denne video handler om død og ødelæggelse. Så hvis du ikke kan eller skal høre på sådan noget, så skal du springe denne video over. Men lad os så komme i gang. Nummer 6. Cyklon B. Cyklon B var navnet på et cyanidbaseret pesticid, der blev opfundet i Tyskland i begyndelsen af 1920'erne. Den blev brugt til at fjerne ukrudt, beskytte afgrøder mod skadedyr og svampeangreb eller påvirke plantens vækst. Dog blev den brugt til meget værre ting. En af opfinderne af Cyklon B, Bruno Tesch, misbrugte dette kemikalie under 2. verdenskrig, da nazisterne opdagede ved forsøg, at gassen kunne bruges til at dræbe mennesker. Den frygtelige gift blev brugt til at dræbe fanger i Auschwitz og andre koncentrationslejre. Der blev fangerne tvunget ind i lufttætte kamre, som nazisterne fortalte dem var et brusebad. Når kammeret var fuldt, blev dørene skruet fast, og massive piller af Cyklon B blev kastet ind i kamrene. Når man indåndede Cyklon B-damp, blev den blandet med røde blodlegemer, hvilket fratog menneskekroppen livsvigtig ilt og forårsagede bevidstløshed og derefter døden gennem iltmangel. Denne grusomme henrettelsesmetode blev brugt under holocausten, som tog over 1 million menneskers liv. Nummer 5. Guillotinen. Dette er nok en af de mest berygtede henrettelsesinstrumenter i verden. Guillotinen blev opfundet i slutningen af 1700-tallet, og den blev berømt under den franske revolution. Det syge er, at halshugninger faktisk blev så normale dengang, at det blev en form for offentlig underholdning. Guillotinen fungerede sådan, at offeret blev sat fast, og derefter faldt en kæmpe halvmåne over deres hoveder og halshuggede dem. I Frankrig fra 1793 til 1794 blev hele 40.000 henrettet af guillotinen. Noget klamt er, at guillotinen fortsat blev brugt som en metode til offentlig henrettelse indtil 1977, og blev afskaffet som Frankrigs vigtigste henrettelsesform i 1981, da Frankrig afskaffede dødsstraffen. Nu er guillotinen kendt som en af de frygteligste opfindelser, som mennesket har lavet. Nummer 4. Landminer. Landminer er blandt de mest onde og dødbringende opfindelser i historien. Det første brug af eksplosive landminer var i år 1277 i Kina. Det er bomber, der er begravet under jorden omkring et territorium for at skabe taktiske barrierer og for at forhindre fjenden i at overtræde stedet. En landmine detonerer typisk automatisk ved tryk, når et offer træder på den eller kører over den. Den kan forårsage skade ved direkte sprængningseffekt, af ødelagte stykker, der kastes af sprængningen, eller af begge dele. Nogle gange forårsager de også uskyldige folks døde. Og det er endda mange år efter krigen eller konflikten, der krævede brug af disse miner, var omme. Problemet er, at mange landminer stadig er begravet under jorden, og mange er blevet såret og dræbt af ikke fjernede landminer. Landminer fortsætter med at dræbe eller skade mindst 4.300 mennesker hvert år, selv årtier efter de konflikter, de blev brugt til. Nummer 3. Freon eller CFC'er. Forskeren Thomas Midgley opdagede CFC-freon, mens han arbejdede for General Motors i 1930. Han opdagede freon som et sikkert kølemiddel til at erstatte de meget giftige kølemidler som ammoniak. Hvad Midgley ikke vidste var, at hans opfindelse resulterede i enorme skader på jordens ozonlag. På grund af sin opdagelse kaldes Midgley manden, der havde større indflydelse på atmosfæren end nogen anden enkelt organisme i jordens historie. Da flere og flere produkter brugte freon til forskellige formål, er der blevet rapporteret huller i ozonlaget, hovedsageligt over Sydpolen. Hvis der er for mange huller i ozonlaget, så kan ultraviolette stråler fra solen komme lettere til jorden, hvilket giver hudkræft hos flere og flere. Heldigvis har man afskaffet freon og fjernet alle produkter, der bruger det, og der er allerede fundet forskellige udskiftninger til CFC, før miljøet bliver skadet endnu mere. Nummer 2. TNT. TNT er ikke kun en farlig blok i Minecraft, men også i virkeligheden. TNT står for trinitrotolun og er et af de mest almindelige anvendte sprængstoffer til militær, industri og minedrift. Det blev udviklet i 1863 som et ufarligt gul farvestof af den tyske kemiker Josef Wilbrandt. Men han anede ikke, at han skabte et våben, der ville ændre hele verden. I 1902 blev det opdaget, at TNT også kunne bruges som et destruktivt sprængstof, hvis det blev brugt på en bestemt måde.
Tyskerne så potentialet i TNT, da de begyndte at fylde deres kanonskud med det. Disse skud kunne gennembore rustningerne på deres fjender, især dem på skibene. Under 1. verdenskrig og 2. verdenskrig brugte begge sider TNT som et våben mod deres fjender, hvilket skabte enorme mængder ødelæggelse og tab af liv. På grund af sin effektivitet og kraft, så bruges TNT stadig i militær og byggefirmaer. Nummer 1. Atombomben. Der er ingen tvivl om, at atombomben er den hidtil farligste opfindelse, som mennesker nogensinde har skabt. For disse bomber er de allerdødeligste våben af dem alle. Bomben blev udviklet som en del af Manhattan-projektet under 2. verdenskrig af USA. Den 6. august 1945 kl. 8.16 lod et amerikansk bombefly verdens første atombombe falde over byen Hiroshima. Cirka 80.000 mennesker blev dræbt som et direkte resultat af eksplosionen, og yderligere 35.000 blev såret. Mens 60.000 andre døde af hændelser bagefter som kræft, mutationer og skader. En atombombe svarer cirka til 15 millioner stykker TNT, og er det våben, der kan udrette allermest ødelæggelse. Når bomben rammer jorden, eksploderer den i en 800 meters radius, og det er ikke engang eksplosionen, der gør alt skaden. Det er nemlig chokbølgen, der kan forvandle byer, natur og mennesker til støv på under et sekund. Siden 2. verdenskrig er atombomberne blevet bygget stærkere og større, og selvom det ikke vides helt, hvor kraftfulde de er, så kan en atomkrig mellem for eksempel Rusland og USA udslette lande og kontinenter, hvis ikke hele verden. Heldigvis kommer det nok aldrig til at ske, så du har intet at bekymre dig om. Nu kommer quizzen, hvor du kan vinde et shoutout. Men først skal du lige give et shoutout til vinderen af sidste videos quiz, og det er Dæmonged. Tillykke, Dæmonged. Du har besvaret alle spørgsmålene om de største dyr i verden rigtigt, og får nu din plads i denne video. Dæmonged har lavet en masse Minecraft-videoer, hvor han går på eventyr, i for eksempel Freakyville. Han uploader nærmest hver uge, så hvis det lyder sjovt, så husk at tjekke hans kanal ud med linket i beskrivelsen. Men videre til quizzen. Er du klar? Spørgsmål nummer 1. Hvornår blev guillotinen opfundet? A. I 1700-tallet. B. I 1500-tallet. Eller C. I 1600-tallet. Spørgsmål nummer 2. Hvad svarer en atombombe til? A. 15 millioner stykker TNT. B. 15.000 stykker TNT. Eller C. 15 milliarder stykker TNT. Har du alle svarene? Super! Skriv dem ned i kommentarerne, og så vælger jeg en tilfældig person med alle svarene rigtige, og giver dem et shoutout i den næste video. Like og subscribe for at gøre dine chancer om at vinde 3 gange større. Det bliver i hvert fald meget lettere at vinde, og så støtter det kanalen utrolig meget. Men ellers var det alt for denne gang. Jeg håber, du har nyttet os med, og så ses vi i den næste utrolige video.